Har du noget, der skal flyttes, eller hentes, eller fragtes, eller bringes? Så lån en gratis trailer. Det er helt vildt nemt. A. Book online på freetrailer.dk eller hos en af vores mange samarbejdspartnere. B. Hent den gratis på et af de mange afhentningssteder over hele landet. C. Flyt, hent, fragt eller bring. Det er op til dig. Vi følger bare med. Læs mere på freetrailer.dk. Christian Lønstrup, I ender med at tabe 2-1 til Næstved. Hvordan så du kampen? Vi starter godt. De første kvarter, der tæller jeg tre næsten 100% chancer. Og så får vi ikke rigtig scoret på dem. Og så bliver vi tusset på en omstilling, hvor Holst mener, der er frispark, og der bliver vi taget lidt i noget ubalance. Og så synes jeg, der går en 20-25 minutter i første halvleg, hvor vi ikke rigtig får sat tingene ordentligt. Lidt dårlig stemning derinde, og folk brokker sig lidt. Og så scorer vi et flot mål og går ind til pausen med en god fornemmelse. Kommer ud til anden halvleg, og egentlig synes jeg, prøver at diktere spillet. Og vi vil jo gerne frem og afgøre tingene og vinde sådan en kamp, og så bliver vi igen tusset lidt på et straffespark. Og sådan det. Man ser nogle gange, at de her hold, der får mange point og gør det rigtig godt, de på et tidspunkt render ind i et mentalitetsproblem. Er det det, som rammer jer lidt i dag? Umiddelbart ikke. Altså, vi har jo spillere nu, der har spillet på det her niveau i et par år. Jeg synes, vi er i meget god kontrol, men altså, vi kan jo ikke vinde alle vores kampe, og det var måske meget sundt i dag at prøve lidt modgang. Altså, hvis vi ikke scorer på de her muligheder, vi har, så bliver det svært, og det er jo selvforstærkende for Næstved, fordi de spiller en fin kamp, havde læst godt på lektien og scorer på deres muligheder, så der er ikke så meget at komme efter sådan en dag som i dag. Det er, hvad der sker en gang med. Andreas Holm er ude, og du starter ind i midterforsvaret med Mads Danekilde. Hvordan synes du, han klarer opgaven? Mads gør det fint. Altså, han er jo stadig en ung spiller, har ikke spillet så mange kampe på højt niveau, men jeg synes, han løser opgaven fint. Altså, han laver selvfølgelig straffespark til 2-1, men det er sådan en kalkuleret risiko, vi har med vores unge spillere. Der kommer fejl, men alt i alt, så gjorde han det fint. Han fik desværre en lille skade til sidst, men vi prøver at lappe på ham. Jeg har en pokalkamp på onsdag. Hvad bliver det for en pokalkamp for jeres vedkommende? Jamen, vi er jo favoritter, og det var vi også i dag. Så vi skal gå til opgaven med et positivt sind, fordi vi taber en fodboldkamp. Det betyder ikke, at der skal være krise, og alle skal gå i sort. Men der er nogen, der skal spille, som ikke spiller så meget i dag. Så vi får set et Helsingør-hold, der har overskud på onsdag, og så vi skulle helst slå Frederiksborg. Udover den her pokalkamp, så er I så 14-dages pause inden næste første divisionskamp. Hvad skal der gælde at bruge de 14 dage på? Jamen, vi skal jo træne. Vi skal have en god uges træning op til den kamp, vi skal spille, og så må vi se, hvordan formationen ser ud. Det er ikke sikkert, at vi har alle de spillere, som vi har nu. Der er jo klubber, der er efter vores spillere, og Holm bliver sikkert klar, og måske i en start 11 igen. Lad os se, hvad der sker. Det var godt at se Rigi i dag komme ind og få en masse spilletid. Så vi har et fint hold, og jeg er meget fortrøstningsfuld. Det her, det sker en gang imellem, og det er meget godt wake-up call, hvis der er folk, der går rundt og tror, at de er lidt for gode i perioder. Så jeg har ikke noget problem med at tabe til Næstved, som spillede godt i dag.